Kino. Okay. Torben, det er nu! Ja, hvad så der? Se lige her. Nå, okay, vi skal til at filme overgangsklasse nu, og vi starter lige med at gå ind i 3C. Så let's go! Er I klar? Ja! Er I klar? Kom, Kira. Tillykke! I nomineret til overgangsklasse! Anja, må vi spørge, vil du ikke lige komme herhen? Vil du sætte et ord på, hvordan klassen den er? Bare lige sådan beskrive klassen med et ord. Jeg vil bare gerne starte med at sige, at det er en klasse, hvor jeg altid bliver glad, når jeg kommer herind. De er søde, og de er sjove ved sammen med, og det bedste af det hele i mit fag, det er, at de er så nysgerrige, de vil gerne lære mere. Det synes jeg er dejligt. Hvad har du til? Historie. Ja, ja, det ser vi. Og jeg har haft mange af dem på tysk, så jeg kender dem rigtig godt. Og det er det samme fra tysk fag, de er positive og glade. Skønne, som om de er rigtig søde. Ja, søde mennesker. Vi var bare ind i 3A, og de er også nomineret til overgangens klasse, så nu skal vi lave en surprise. Er klar? Tillykke! I er nomineret til overgangens klasse! Yay! Ej, det er en klap eller andet. Og så har vi... Vil du måske sætte et ord på, sådan, hvordan klassen er? Det vil jeg gerne. Ja, kom herhen. Ja, kan du tage dig på? Ja, ja. Det er din klasse, der er helt enormt dejlig at komme ind til. Der er altid godt humør, og vi kan også godt lave noget. Selvom der er godt humør ind, så kan det også godt lade sig godt lave noget. Ej, hvor dejligt. Og så er der altid en masse diskussioner kørende internt mellem sig. Mm. Ja. Men på en god måde. En god tur. Så du synes, det er fortjent, at de er nomineret til overgangens klasse? Det synes jeg. Mm. Det er sgu i orden. Jeg kan ikke se, hvem det er. Nej. Det skulle være meget mere velegnet til det. Jeg kommer til, at vi skal filme en ny klasse. Og den her gang er det jo vores interviewers klasse, som er lige herinde. Så lad os gå derind. Jeg er nomineret til. Kan I ikke klappe eller sådan noget? Jeg ser. Jeg vil spørge dig om klassen i forhold til klassen. Foran klassen eller midten? Foran klassen. Vi vil som regel noget dagligt, men vi vil også gerne have det godt hjemme. Den kommer og giver en lektie for, så kan det godt være at finde ud. Så har man måske lidt ondt i maven nogle gange og sige, ja. Ja, tak for det. Og så står nu her med lærer Hendrik, og kan du gætte, hvad du er nomineret til? Der er nok ikke så mange kategorier, hvor jeg sådan rigtig passer ind ud over noget med lærer. Du er nomineret til årets lærer. Har du noget at sige til dine elever? Jamen altså, det er jeg jo enormt glad for og bæret over. Jeg tror, at det lidt handler om, at man er god til, du ved, når alle kollegerne de har lagt alt for mange afleveringer ind. Og de ligger lige oven i hinanden, og man ikke har tid til noget som helst i sin weekend. Så handler det lidt om, hvem af os, der er bedst til at flytte på dem. Det kan du have ret i. Jeg tror, det er derfor. Tak, Henrik. Okay, nu er vi på vej hen for at hente Soma, fordi han er også nomineret til årets lærer, men han var her ikke i går. Han var åbenbart ikke på skolen i går. Så ham skal vi hen og finde nu. Jamen, så du er så nomineret til årgangens lærer. Hvorfor tror du, du er blevet nomineret der? Det ved jeg ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Nej. Men måske, fordi jeg er rigtig god til afsætning. Jeg ved det ikke. Ja. Og virksomhedsøkonomi. Ja. Det er nok det, tænker jeg. Eller giver du gode karakterer, måske? Det kan også godt være, at jeg er rigtig god til det. Fri. Måske, ja. Og ikke giver fravær. Det kunne godt være, det er det. Ja, det kan godt være det. Det kan godt være, at jeg ser at være lidt hårdere, men det måske. Der har du i hvert fald fået rigtig mange stemmer. Nej, så, det er jeg glad for. Tillykke med det. Tusind tak. Det er jeg glad for. Ja.
Fedt! Vi har... Overgangslærer for andet år i træk, er du nomineret til det. Har du noget at sige til dine elever? Nej. Nej? Okay. Hvorfor tror du, du er blevet nomineret? Det er, fordi jeg er til for fri. Ja, okay. Nej, det er nok fordi, at de er glade for matematik. Det kunne også være. Eller måske er du bare en god og sød lærer. Det kunne ikke være derfor. Okay, kom, ja. Det ved jeg ikke mere. Okay. Glad for matematik, og du giver fri, så bliver det jo heller ikke bedre. Nej. Ny kategori, ny person, Oscar. Du er nomineret til gala. Kan du gætte, hvilken kategori du er nomineret i? Jamen, jeg troede, du var kæreste på. Nej, det er det ikke. Det er årgangens lektiebillede. Hvad synes du selv om dit lektiebillede? Det er bare en forfærdelig billede. Det troede jeg bare ikke, jeg ville. Nej, synes du selv, du fortjener sådan at være nomineret til den? Jeg er lidt skamfuld til jo. Det er okay. Så jeg går lige ud af billedet nu, og så tager vi lige et nyt lektiebillede til dig. Så hvis du bare lige stiller dig her. Her har vi fundet Andreas Thomsen fra 3. C. Og hvilken kategori tror du, du er nomineret til gala? Det ved jeg ikke. Nej, fordi det ved vi nemlig godt, du ikke ved. Du står her nemlig med årgangens lektiebillede. Mener du det? Ja. Det er fucking nok. Du ser da så sød på dit lektiebillede. Hvorfor tror du, folk har nomineret dig til den? Det ved jeg ikke. Jeg tror måske, at folk synes, at jeg er sød. Hvad synes du selv om dit billede? Jeg synes, det er ekstremt godt. Men så synes vi lige, at vi skal tage et nyt lektiebillede til dig. Lige nu og her. Ej. Så hvis jeg går ud af billedet, så ser du, at du finder ham for væk. Nu har vi så igen været inde i 3C og finde Nicolai Bergman den her gang. Og hvilken kategori tror du, du er nomineret i til gala? Der må lige give mig den, det ved jeg ikke. Okay, en lektiebillede. Ja, okay. Hvorfor tror du, du har fået mange stemmer i den her kategori? Hvorfor tror du, du har fået så mange stemmer? Fordi at Lærke B er på mit billede. Hvordan er du kommet på ideen, at det lige er... Jeg ved det, jeg var fuld, og så tænkte jeg, at jeg havde et billede med hende, så skifter jeg. Nå, men vi synes, du skal have chancen for at få taget et nyt billede lige nu og her. Så det, okay. Det gør vi lige. Så jeg går ud af billedet. Hej Julia. Hej. Du er nomineret til gala. Kategori er det... Har du ikke gæt? Nej, jeg ved ikke lige, hvad det skulle være. Overhovedet ikke? Ikke umiddelbart, altså jeg hørte lidt rygter, men jeg ved ikke lige... Hvis jeg siger årgang, så troede jeg, at du er nomineret. Ja, den har jeg måske lidt rygter om. Har du noget at sige til det? Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige til det. Noget som, fuck jer alle sammen, men det er jeg ved ikke. Nej, det ved jeg ikke. Det er sgu fint. I orden, Julie. Tak. Så sidder vi her igen med Ruki. Har du nogle kategorier, du sådan tænker, du er blevet nomineret i? Eller? Jeg har hørt lidt om det jo. Ja. Hvad har du hørt? En man-eater. Det er sgu ikke det. Hvad skulle det så være? Troede du, blev nomineret? Det er det. Okay. Jeg er sgu nomineret i tråd. Jeg blev også nomineret i kategorien. Hvad har du at sige til det? Ikke så meget, faktisk. Det jeg havde ellers. Man eater. Den må vi jo se. Jeg troede, jeg blev nomineret. Ruki? Ja. Nu står vi her så med Lana. Og du er nomineret til gala. Ja. Kan du gætte, hvilken kategori du er nomineret i? Ja, det du kan godt være. Dog ikke. Du er nomineret til årgangens troede jeg blev nomineret. Hvad for noget? Troede jeg blev nomineret. Har du noget at sige til det? Ej, fuck jer, mand. Efter en halv time, så har vi lige mødt Lana på gangen. Og du har noget at sige? Så jeg blev nomineret som hende, der troede, hun blev nomineret. Men guess what, bitches? Jeg blev stadig nomineret. Så sæt det på.
vi har fundet Celine fra 3A. Og hvilken kategori tror du, du er nomineret til til gala? Jeg tror, det er et eller andet med sådan... din krop? Et eller andet. Det er det ikke. Det er noget med det her. Ansigtet her. Du er nomineret til overgang smil. Ah, cute. Ja, det er mega cute. Ej, det er jeg glad for. Ja. Hvorfor tror du, du er nomineret til den kategori? Måske mine lige tænder. Altså sådan... det er lige sådan? Ja. Ja. Du synes selv, du har et flot smil? Ja. Jeg tror faktisk, at det er bedst i livet, faktisk. Ja, ja. Så hvis du sådan skulle vurdere dit smil fra 1 til 10, hvad vil du så selv give det? Altså, det må nok være en 10, tror jeg faktisk. For noget Ane, og du er også nomineret til gala. Har du nogen idé om, hvilken kategori du er nomineret i? Nej, jeg er meget overrasket. Du er nomineret til årgang smil. Nå. Ej, jeg er synd. Hvorfor tror du, folk er stemt på dig? Måske fordi jeg smiler, det ved jeg ikke. Synes du selv, du har et pænt smil? Det kan jo godt være derfor, folk har stemt på. Der er nogen, der har sagt det, men det er ikke. Det ved jeg ikke. Ej, jeg bliver sådan helt lykkelig. Men til sidst vil du så lige sådan lave et lille smil til os. Ej, jeg tror, det er jeg blevet bedt om for det. Det er ikke sjovt. Bare lige ind i kameraet, så kigger du lige, og så smiler du. Jeg har tit på mig. Ej, det er så godt lige meget. Vi er tilbage hos Molly, og du er nomineret i en ny kategori. Hvad har du lige her med i den her gang? Nej. Du er nomineret til årgang smil. Okay. Ja, det er god. Det er mega sød. Hvorfor tror du, at det har stemt for dig? Det ved jeg ikke. Det kunne være et pænt smil. Ja, det kunne være. Synes du selv, du har et pænt smil? Det er meget fint. Ja, og hvis du bare lige synes, du rate det fra 1 til 10, hvad vil du så selv rate det så? Det ved jeg ikke. Så lyder 10 ud af 10. Ja. Ja. Og hvorfor fortjener du at vinde årgang smil? Det ved jeg ikke, om jeg gør. Vi har nu fundet Oscar og Pauline, og I er nomineret til årets pakke. I er jo næsten regnet ud. Ja. Hvem skrøder hvem? Er det mig, der skrøder dig? Ja. Det tror jeg, det var. Hvordan mødte I hinanden? Vi begyndte i klasse sammen. Ja, nej, vi har faktisk også gået i børnehave sammen. Nå? Ja, så vi kender lidt hinanden, ikke? Fra børnehave. Fra børnehave. Var I så også børnehave-kærester? Dog ikke. Nej, okay. Måske. Hvad hvis I lige skal beskrive hinanden med tre ord, hvad vil I så sige? Kæster. Ja, det tager. Jamen, hun er sjov, smuk, sød. Wow. Så gode ord. Ja, så vil jeg beskrive dig med, at du har et sødt smil. Så har du humor. Lektiebilledet, ikke? Ej, så er du bare interessant på ting, så. Og så til sidst må vi så lige se et lille kys. Vi har nu fundet Nina og Simon til årgangens par. Og hvem skruede hvem af jer to? Jeg skruede Nina, tror jeg. I grundforløb. I grundforløb, ja. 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 Og ja, I mødte jo så hinanden i grundforløb. Hvis I skal beskrive hinanden med tre ord, hvad vil I sige? Okay, Simon han var sjov og sød, men også lidt underligt. Nina hun var sød, lidt stille, men stadig sjov og en god røv. Nå, det var da godt. Og må vi se et lille kys her til sidst? Må jeg det gerne. Jeg har fundet Markus og Laura, og I er også nomineret til årgangens par. Hvem scorede hvem? Det ved jeg ikke. Hvorfor? Så, ja. Du scorede Laura, okay. Og hvis I lige skal beskrive hinanden med tre ord, hvad vil I så sige? At jeg synes, du er rigtig sjov og omsorgsfuld og betænksom. Jeg synes, du er lækker. Og sød. Jeg er bare sådan en god person. Tak. Og så til sidst må vi så se et lille kys. Vi er venner. Hej.
hedder Simon og Gustav, og I er nomineret til årgangens Gøg og Gokke. Hvad laver sko? I har nindesko på. Er det bevidst? Ja, det var købt sammen. Jeg har købt faktisk samme dag. Ej, det gør I mange ting sammen. Ja, jeg købte før, ja. Nu gør I mange ting sammen. Ja, det gør vi det. Har I været sammen med nogle af de samme? Det tror jeg, tror jeg bare, det ikke vi har. Hvorfor betjener I at vinde årgangen Skø og Gokke? Det gør vi bare, fordi vi har en skidesjov sammen. Hvor havde du det sidste spørgsmål? om I vil kysse? Nej, men vi laver os håndtag. Ja, jeg håndtag. Det er jo det, jeg tog det her med. Ej, I er gode. Yes, vi har fundet Nikolaj og Hjalte, og I er nomineret til gala. Det kunne lige så godt være årgangens par, som det kunne være Gø og Gokke. Men I er sgu nomineret til årgangens Gø og Gokke. Hvorfor tager I nomineret til Gø og Gokke? Det var fordi vi går meget sammen, ja. Og vi er rigtig gode venner, har det sjovt sammen. Nå, ja. Laver I alt sammen? Ja, stort set. Ja, er det sådan, I også knælder de samme damer, eller er det sådan, der har I måske ikke helt samme type? Nej. Så I har aldrig været sammen med nogen af de samme? Det er ikke rigtigt. Nej. Så har jeg også hørt lidt om, at I har en lille vennetatovering, og det må vi se den. Åh, det går ikke lige. Jeg ved, hvor jeg billeder det. Kan du så ikke vise billedet i det mindste? Det kan du godt. Og så her til sidst, så har vi bare tænkt på, om I gerne lige må se et lille kys. Nej. Det har de andre jo også gjort. Det kunne I ikke sige, ja. Ej, tak. Vi har fundet to nye Gø og Gokker, Nicoline og Thea. Hvorfor har I egentlig jagt på indenfor? Ej, det bliver frygteligt koldt. Det er lidt koldt. Skolefærdning. Hvorfor tror I, I er nomineret til den her kategori? Jeg ved ikke engang, hvad for en kategori. Jo, Gø og Gokker. Jeg har lige sagt det til jer. Det er et godt spørgsmål. Det er vi bedste ved det der. Laver I nogle sådan fucked up ting sammen? Sådan I har en lille bummer. Vi har haft nogle gode bummer. Ej, jeg føler da, at vi har lavet mange bummer. Vi har en bummer. Mere lidt så, end vi gør nu. Føler mere, det bare så de første angi. Har I andre spørgsmål? Ja, hvorfor betjener I at nu vinde den her Gø og Gokke? Det ved jeg ikke. Det er godt spørgsmål. Der må jo være en god grund til, at I er nomineret. I må lige fortælle, hvorfor I skal vinde. Vi er godt makker par. Ja, vi er godt match. Mm-hmm. Laver I alt sammen og går i samme tøj og samme jakke har I i hvert fald på? Samme jakke. Ej, vi laver rigtig mange ting sammen. Vi følger til skole hver dag. Ja. Vi er venner, og vi to skilles. Vi har fundet endnu en nomineret til gala, og det er Filippa. Ved du, hvilken kategori du er nomineret til, eller har du sådan nogen idé om det? Nej, og faktisk ikke lige sådan, hvis jeg lige skal tænke på. Du er nomineret til årgangens stræber. Ja, fedt. Hvorfor tror du, du er nomineret til stræber? Jamen det tænker jeg da helt klart, det er nogen inde i min klasse, der har givet mig den. Der er måske lidt om snit. Ja. Har du et snit? Hvad ligger dit snit cirka på? Nej, jeg kan faktisk ikke huske, at det er altså eksamenssnit eller sådan. Nej, bare sådan generelt, det er standpunktsnit. Mit standpunktsnit er lidt lidt på mig. Er det 1,2, tror jeg? Hold da kæft, det er bare godt. Ej, nu ved jeg så, at jeg tager eksamen, så ikke endnu. Det gør det i hvert fald. Og så har vi bare lige nogle spørgsmål til dig. Hvilken telefon på telefonen er opkaldt efter Harald Blåtand? Hvilken funktion på telefonen er opkaldt efter Harald Blåtand? Jamen, altså nu... Men jeg er tilbøjelig til at sige Bluetooth. Det er rigtigt. Ja, ananas. Ja, det er det. Og hedder det A-ananas eller A-ananas? A-pineapple.
Sådan. Og... hvad? Ja, det var den fire rumi, den der. Ja. Jeg kunne ikke svare. Nej, det er den. Og hvad indeholder en SWOT-analyse? Jamen altså, der har vi virksomhedens interne og eksterne, så har vi stærkere svagheder og så muligheder og trusler. Sådan. Ja. Vi har fundet Julie, og du er endnu engang nomineret til gala. Har du nogen idé om, hvilken kategori du er nomineret i? Jeg tænker, det måske kunne være stræber. Det har du ret i. Hvorfor tror du, folk de har eller stemt på dig til stræber? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg går bare ved at få lavet mine ting, og så er det måske der, den kommer af. Tænk op, har du et højt snit og får gode karakterer? Det ved jeg ikke. Det ligger på 10,1. Så... det er også godt. Og så har vi bare lige nogle spørgsmål til dig. Ja. Hvad er hovedstaden i USA? Ja, det er rigtigt. Ja, godt nok. Og hvilken præsident i USA blev skudt? Det ved jeg ikke. Hvem er det? Fuck, jeg kan ikke huske. Og vores sidste spørgsmål er, hvordan udregner man dækningsgraden? Okay. Den kan jeg heller ikke huske, hvis du har fået. Nej, det er også dumt. Ja, men Sebastian, du er jo nomineret til årgangens dræber. Ja! Ja! Kom med det så nogen overraskelse for dig? Nej, nok ikke. Ikke just. Ikke just? Nej, hvad ligger dit snit sådan cirka på, tror du? 12,3 lige nu. Hold da kæft. Så du synes, du er sådan en fair vinder til den her kategori? Det er da mit bedste. Du gør det bedste. Så har vi bare lige nogle spørgsmål til dig. Det vil faktisk være. Ja. Ja. Hvad hedder præsidenten i USA? Nuværende. Ja. Joe Biden. Ja. Og hvad hedder... nej, er det ananas eller ananas? Om det er hvad? Er ananas eller ananas? Okay, jeg sidder snart af på spørgsmålet. Er ananas eller ananas? Nå, an, tænker jeg. Det hedder jo pineapple. Nå! Ej, det er vildt, du var. Ja, den sidste. Kan du fortælle os, hvad portugisiske strategier består i? Portugisiske strategier? Ja. Ja, målgruppens størrelse og differentiering af omkostningsfokus. Ja, okay. Vi har fundet Svejstrup nu, og du er nomineret til gala. Og har du nogen idé om, hvilken kategori du er nomineret i? Ja. Ja? Det har jeg. Hvilken? Det har jeg hørt, det er årets slagger. Det har du ret i. Hvorfor tror du, du er nomineret i årgangens slagger? Det forstår jeg ikke. Det forstår du ikke? Nej, det kan jeg simpelthen ikke forstå. Er noget, sådan, det må være en fejl. Har du meget fravær eller sådan noget? Nej. Hvor meget fravær har du? 20-30 stykker. Procent? Nej. Time? Det tror jeg ikke er helt rigtigt. Nå? Hvor mange har du rigtigt? Omkring de 100. Nej, det er løgn. Det er løgn. Nå, det er fair nok. Hvorfor synes du selv, du fortjener at vinde? Det synes jeg da heller ikke. Hvis der er mange, der er værre end mig. Så har vi nogle spørgsmål til dig. Nej. Jo. Hvad er hovedstaden i USA? Washington D.C. Og hvilken præsident fra USA blev skudt? Kennedy. John F. Kennedy. Ja. Og hvordan udregner man dækningsgraden? Pas. Ja, den kan jeg ikke lide. Nej. Vi har fundet frem til Rookie igen, og du er nomineret til endnu en kategori til gala. Hvad tror du, den er den her gang? Vi har ingen idé. Ingen idé overhovedet? Nej. Årgang slagger! Ja. Nej, det er den her, okay. Ja. Det giver god mening. Giver det ikke nogen mening? Det giver god mening. Hvor meget fravær har du den? Ej, jeg har kun sådan 115. Ja, det er også meget fravær. Så du er nærmest mere hjemme, end du er på skolen. Det kan ske. Ja, det kan ske. Og hvad tror du cirka sådan dit snit ligger på? Det er ikke efterhånden. Og så har vi bare lige tre spørgsmål til dig her til sidst. Hedder det A-ananas eller An-ananas?
en anden hund. Det hedder Pineapple. Det er så rigtigt. Det er så rigtigt. Ja. Og hvad hedder hovedstaden i Frankrig? Ej, det ved jeg godt nok ikke lige. Jeg har ikke engang at svare. Eiffeltårnet. Jeg vil sige Eiffeltårnet. Ja. Og hvad består en SWAT af? Ja. Det er fandme længe siden, man har brugt den. Er det meningen, at jeg skal svare på det? Ja. Så nu der skal vi ind til Nikolaj Sabe fra min klasse, og han har blevet til årgang slækker, og jeg ved, han er fucking 20 år, og han er blevet med min lærer. Så kom med. Sabe? Skal lige filme det. Ja. Nej, vi skal... Prøv lige film på en skærm. Der er gang med sop, Anna. Der er lidt gambling hernede. Ja, jeg tænkte nok, det var gambling. Jamen, så har vi som ingen overraskelse for dig, så er du jo blevet nomineret til årgangens slækker. Og hvorfor tror du, du er blevet nomineret i den her kategori? Jeg tror, der sidder nogen inde i klassen, nogle piger i klassen, som bare har stemt på mig. Grund. Men der må jo være en grund til, at du er det tror jeg ikke, Der sidder Nicolaj Vedel, han stemmer mere nu. Jeg gør, det ved du også. Nej, altså, gambler du ikke meget i timerne eller sådan noget? Nej, det kender jeg ikke noget til. Nej, okay, fandme ikke. Altså, hvor meget fravær har du sådan cirka? Jeg har 85 duller. 85? Og hvor mange advarsler? To advarsler. To advarsler. Vi sad dem frem og samtale sammen. Nå, i går. Det skal sgu da ikke rigtig til mig nu. Ikke en tavlig, der er faktisk ikke mig. Nå, hvorfor synes du, du fortjener at vinde den her kategori? Det synes jeg overhovedet ikke, jeg fortjener. Det synes jeg, du gør. Du fortjener den kæmpe. Yes, vi har været inde i 3. C igen, og det begynder at være fucking pinligt, men vi har fundet Thea den her gang, og du er nomineret til gala. Har du nogen idéer, hvilken kategori det er? Måske blondine? Det er ikke blondine. Du er nomineret til årgangens humørbombe. Hvorfor tror du, du er nomineret til årgangens humørbombe? Det ved jeg altså. Det ved jeg ikke, fordi jeg er glad. Hvad gør du for at skabe en god energi? Hvad gør du for at skabe en god energi? Det ved jeg ikke. Altså, griner måske meget. Smiler altid. Måske. Hvorfor skal du vinde? Eller fortæller du at vinde? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det ved jeg ikke. Hvad synes du? Jeg synes, du fortjener at vinde. Jeg synes altid, du får en god energi. Jeg synes, du fortjener, at du er blevet nomineret. Okay. Vi sidder med endnu en gala-nominering, og det er Alma. Hvilken kategori tror du, du er nomineret i til gala? Jeg har hørt rygter om, at det er humørbombe. Det har du ret i! Og hvorfor tror du, du er nomineret til humørbombe? Jamen, det tænker jeg, det er fordi, at folk tror, synes, jeg skaber en god stemning eller sådan noget. For folk til at grine. Ja, hvad gør du for at skabe din gode stemning? Griner mig selv primært. Og kan du ikke lige sådan, kan du fyre en joke? Nej, nu stopper det. Det kan være en pandvægtighed. Jeg tror bare, jeg er lidt sjovere end mine venner. Nå. Det er nok bare det. Kasser du dine venner under bussen? Ja, det gør jeg. Nu ser Pau lige sådan, at du gider det. Endnu en gang på vej ind i 3D for at hente Simon, og han er fucking træt af at blive filmet. Men han er sgu også nomineret til humørbombe, så vi skal... Lige der kommer du. Hvordan skal vi præsentere med Simon? Hvordan er det med dig? Det er min. Ja, så har vi fundet Simon, og du er nomineret endnu en gang til gala, og den her gang der er det årgangens player. Hvordan har du med det? Det forstår jeg sgu ikke. Det er jo så brain. Hvad tror du, du nominerede til her den sidste gang? Jeg har ingen forventninger til noget som helst, fordi det er simpelthen kun de dårlige, jeg får. Nej, den her er god. Du nominerer sig årgangens humørbombe. Nå. Ja, se, det er en god ting. Ja, endelig. Ja, endelig. Hvorfor tror du, du nomineret til humørbombe? Det ved jeg sgu ikke.
Jeg er altid sådan en godt humør og glad og... For det meste, det er jeg to. Og så laver du selvfølgelig også mange pummer, og det gør jo også sådan, at folk får et godt grin, kan man sige. Ja. Og hvorfor skal du vinde fra på de andre, der er nomineret? Det ved jeg ikke, om der er nomineret, så det kan godt være. Nå, det er Alma og et eller andet mere. Jeg ved ikke, han er ikke den sidste. Jeg er sikkert meget sjovere end dem. Du skal holde en sand tale. Jamen, jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal sige. Nu står vi jo her med vores interviewer, som vi har hentet ind i 3. B. Og hvad tror du? Nå, du ved godt, at du er nomineret i, fordi hun er med i, i galaudvalget. Men du er nomineret i Årets Blondine. Hvad har du at sige til det? Det kan jeg sgu ikke forstå. Jeg synes, jeg er en meget brunhåret blondine, det må jeg bare sige. Jamen, altså, er det så fordi du er dum, eller spiller du bare dum? Jeg tror ikke, jeg er dum. Jeg tror bare, nogle gange, så får jeg lige sagt nogle ting, inden jeg... så lyder det nok bare lidt sjovt. Ja, men så har vi lige et par spørgsmål til dig. Og det første er, hvis du er født for 10 år siden, hvor gammel vil du så være i dag? Ja, det er rigtigt. Flot, flot, flot. Må vi høre 7-tabellen? 22, 31, 21, 22, 45, 42, 49. Jeg tror, vi vælger at sige, hun ikke kan. Og så har vi lige et sidste spørgsmål. Og det er, hvor mange mennesker bor der i Indien? Altså, det er jo ikke sådan noget, man ved. Det er, der bor... Et skud for hoften. 700 millioner. Ej, der bor 1,4 milliarder. Ej, jeg overvejede at sige milliard. Jeg er Katrine til en ny kategori. Du er nomineret til gala. Har du hørt noget af min... kategori, du kunne være nomineret i? Jeg har hørt lidt om blondine eller noget, men jeg er ikke sikker. Og det har du fuldstændig ret i. Hvorfor tror du, du er nomineret til den? Har du sagt sådan nogle ting, før du tænker nogle gange? Ja, det gør jeg måske lidt sådan... Jeg tror ikke, jeg er bange for at sige noget, måske noget dumt, og så tænker jeg bare ikke, før jeg snakker. Og så... ja. Synes du selv, at du fortjener at vinde frem for de andre? Nej, det synes jeg ikke. De andre må gerne vinde. Sådan nok. Og så har vi bare lige nogle spørgsmål til dig. Ja. Hedder det A-ananas eller N-ananas? Det hedder A-pineapple. Ja, og hvad består Porters generiske strategier i? Det... sådan noget... jeg ved det ikke. Altså sådan noget med division og sådan noget. Ja. Er en af dem. Ja, det er rigtigt. Ja, og så sådan noget med produktudvikling, tror jeg. Og markedsudvikling. Og... jeg kan ikke huske den sidste. Ej, det var fandme godt svaret. Og sidste spørgsmål. Hvad hedder præsidenten i USA? Jeg ved ikke lige, om det kan lige være præsident. Ej, det er virkelig dårligt sådan noget. Altså Donald Trump. Nej. Nej. Hvad hedder han? Joe Biden. Vi er med Thea igen, og som du sagde før, så er du også nomineret til årgangens blondine. Og det ved jeg, du ikke synes er vildt fedt, men jeg vil bare lige høre fast. Altså, er du dum, eller spiller du dum? Skal vi lige tjekke, hvad jeg svarer dig på din mobil, eller hvad? Ja. Jeg er ikke helt dum, vil jeg sige. Men jeg kan godt spille lidt dum måske nogle gange. Det var med. Og så har vi nogle spørgsmål til dig. Hvis du blev født for 10 år siden, hvor gammel vil du så være? Eller 9? Hvis du blev født for 10 år siden? I dag? Du har i dag, og så bliver du født for 10 år siden. Hvor gammel vil du så være i dag? Hvis jeg blev født for 10 år siden, så vil jeg da være 9. Vil du ikke være 10, så er du født for 10 år siden? Hvorfor? Fordi så er du 10 år siden i dag. Du blev født for 10 år siden, så er du 10. Okay. Det må vi høre 7-tabellen. Okay. 7, 14, 21.
53. Hvor mange mennesker bor der i Indien? Ved du det? Jeg er jo heller ikke klar på det. Nej. Det kan jeg ikke. 30 millioner. 30 millioner bor 1,4 milliarder. Det svinger lidt. Jeg tror, at den, jeg er på nu, det er måske en... et eller andet. Vi skal vinde og finde Josefine, og hun tror ikke, hun er nomineret, så det er fucking sjovt. Så nu skal vi ind og hente hende. Josse! Snapchat! Vi har så fundet Josse nu, og hvilken kategori tror du er nomineret til galla? Jamen, det ved jeg ikke. Du har ikke hørt sådan nogle rygter eller noget? Okay. Måske årgangens bummert. Bummert? Nej. Nej. Det er årgangens forlygter. Yes. Og hvorfor skal dine vinde frem for de andre? Om det har været et problem i lang tid, så ved jeg ikke. Ej, der må være en grund til, at du er nomineret. Synes du selv, du går rundt med et par gode jader? Vi står her med Peter, og du er nomineret til galla, og jeg ved, du har hørt et rygte om, hvad det er, men hvad tror du, den er? Jeg tror ikke helt, at det er måske den der vodka, jeg kan ud. Ja! Hvad gør du for at opnå sådan en frotte look, eller hvad skal du kalde det? Det gode krop. Jeg spiller både håndbold og så styrelsegang, og sådan det, især med ham Benjamin, som også er nomineret. Ja. Synes du selv, du fortjener at være nomineret? Okay, ja, det er sgu fint nok. Jeg tænker, Benny, min vinder snart. Ja, du kunne ikke lyste sådan, at vi har spist et mave eller arme eller sådan. Ej, jeg tænker ikke, at jeg tror, at smide døgn her. Hey, Benny, ved du, hvad du er nomineret til? Nej, det er sgu ikke helt. Ingenting? Du har ikke sådan hørt lidt? Nej, det er ikke sådan. Hvis du nu gør det samme som mig, så kan det være, at du kan ringe det ud. Så ligger lige min mikrofon. Så hvis du bare tager trøjen af, ligesom mig. Kom så, Kenny. Kan du ringe ud? Nej, det kan jeg lige ringe ud. Så hvad er du nomineret til? Det var et eller andet buff ting. Kunne du have lyst til at vise en lille smule til os? Så tror jeg, jeg klarer mig derfra. Ved du, hvad du er nomineret til? Det gør jeg ikke, nej. Nej, du kan ikke regne det ud. Prøv at sælge ikke til. Det kunne godt være, men hvis du kigger på vores størrelse, hvad tænker du så? Prøv at højeste. Okay. Buff guy. Norge. Yeah. Sindssygt. Er der noget, må vi se lidt, eller? Hop op. Okay.
Jeg er en kinky fætter, vil du være kinky med mig? Sæde pletter på din pink sweater efter hede nætter. Og vi har fanget Celine igen. Du er nomineret til endnu en kategori. Og den her gang har du ret i, det er noget med yes, kroppen her. Du er nomineret til overgangens bag. Eller baglygter, kan man også kalde det. Yes. Hvad gør du for at opnå en god røv? Altså, det må nok være de gode gener, jeg har fået fra min mormor og mor, tror jeg. Så der... Og jeg er så også lige begyndt i fitness. Du er lige begyndt i fitness? Hvor jeg lige træner den lidt. Ja. Så, må vi se en lille squat eller et eller andet? Eller et lille spin? Bare sådan... Vi skal jo lige se på sagerne. Ja, det kan man. Så bare lige gå en catwalk dernede af. Så skal vi... Og så lige sådan... Rip down, eller hvad sådan noget hedder. Skal jeg det? Der var rigtig skændt at hente mig lige nu, og det er lidt pinligt for hende, for hun sidder i Højmosen. Det er bare ærgerligt, og hun er nomineret til årgangens røv. Så hende skal vi lige ind til. Det bliver pisse godt, det her. Hej, Molly. Yes. Molly, du er nomineret til gala, og har du nogen idé om, hvilken kategori du er nomineret i? Nej. Du er nomineret til årgangens røv. Hvorfor tror du, folk kan stemme på dig? Synes du selv, du har en god røv? Piger, det gør I ikke, det her. Nej, det er ikke noget, jeg tænker i. Hvad gør du for at opnå en god numse? Piger, det gør I ikke, det her. Altså, det er så... Det gør I ikke, det her. Jo, selvfølgelig kan vi det. Det ved jeg ikke, jeg kan ikke noget bestemt. Det er bare gode gener. Ja. Det er fandme heldigt. Men så skal vi bare lige have dig til at op og gå en lille catwalk. Nej, det gør jeg ikke. Det kan du. Vi har fundet Signe, og du er også nomineret til gala. Har du nogen idé om, hvilken kategori du er nomineret i? Overhovedet ikke. Nej. Du er nomineret til årgangens røv. Ja, hvordan har du det med det? Det var sgu ikke rigtigt. Hvorfor tror du, at folk har stemt på dig? Jeg skulle ikke bare grine ud og sige noget. Jamen, det er ikke, fordi jeg synes, jeg har en god røv. Ja, det tror jeg også, folk synes. Hvad gør du noget specielt for at opnå en god numse? Altså, jeg tror meget, det er gener. Og så træner jeg også. Ja. Synes du selv, du fortjener at vinde? Er du en værdig kandidat til kalorien? Men så lige til sidst, så skal vi lige have en lille catwalk. Så kan du bare gå. Ej, fire, det gør jeg. Du skal bare lige sådan ned, eller sådan. Nu er vi på vej hen til Sigurd, fordi... Oh my god, altså... Det er simpelthen til hokstad, det er. Nomineret til årgangens røv. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg skal have det med. Ej, det er en prank. Du skal komme med os. Kom. Det er jo skåret, dreng. Your man on the road, he doing promo. You say keep our business on the low. Ja, det var jo som sagt skådeganget, vi har her, men... Vil I ikke have et nyt navn? Er det ikke sådan lidt kedeligt? Nej. Hvad kalder os det? Har I et kampråb? Nej, det har vi sgu ikke. Nej. Kunne I ikke lige lave et for os? Nej, det tror jeg ikke. Vi har et motto, vi plejer at sige, når vi er ude og... Et motto? Okay. Okay. Det når vi er ude og støde, så... Ja. Når I er støde? Vi er lidt gæld. Hvad er jeres motto? Det er spil op til galop. Og hvad betyder det? Når vi spiller op til galop, så... Så er I ude og køre race, eller hvad? Nej, så giver vi den gas.
Så giver jeg den gas. Ja. Okay. Vi er på vej ind for at hente 10 kander nu ind i 3D. Vi er meget spændt på at se, hvem det er, for vi ved det ikke engang. Hej. Vi skal lige bede om 10 kander. Ja, I skal komme med. Vi kan lige gøre det efter pausen. Nej. Vi står her med årgangens gang, 10 kander. Hvorfor kommer navnet fra? Jamen, vi tog første skoledag, og så rykkede vi ind og købte 10 kander. Og så... Inden skole? Nej, i efterskole. Okay, færdig. Første dag, og så... så ændrer navnet så senere til 10 kander og en spritkørsel. Hvorfor? Det spørger noget højere. Det er det eneste, der har. Jeg har fundet endnu et gang, og piger, hvad er det, I bliver kaldt? Tasketøserne, hvor kommer det navn af? Jeg tror, I skal spørge Kirsten og Christian fra Sikkerhedsgården. Er der en, der sådan, kan forklare det bare lige sådan hurtigt? Hvorfor vi hedder det? Jeg ved det ikke. Vi sidder her med nogle nomineringer til gala. Ved du, hvad du er nomineret til? Nu. Nej. Pæn, flotteste fyr. Ja. Først, er du single? Mm. Ja, og hvis pigerne de sådan er interesseret, hvordan sporer man så dig? Det er fandme et godt spørgsmål. Ja. Det kan jeg ikke svare på. Det kan... Jo, du kan komme så. Det kan jeg sgu ikke. Okay, fair nok, men hvis du lige skal vurdere dig selv fra 1 til 10, hvad vil du så sige, du er? Det kan du ikke spørge mig om. Det kan jeg da sagtens spørge dig om. Jo, er du en? Det kan du jo gøre. Nej, jeg skal sgu da ikke vurdere dig fra 1 til 10. Jeg skal sgu da ikke sidde og vurdere mig selv. Ja, du kan. Hvis du skal vurdere dig selv, hvad vil du så sige, du er? En solid 8'er, så. En solid 8'er? Ja. Vi har lige fundet 3 piger fra 2.G, og det er fordi, at Tue har nomineret til årgangens pæneste fyr her til gala. Så vi vil lige have jer til at rate ham fra 1 til 10. Så hvad vil I give Tue fra 1 til 10? Nu er vi på vej hen til at finde Sebastian Okholm, som også er nomineret til flotteste fyr. Og han var ikke i klassen, han sidder herhenne i hemsen, så ham er vi på vej hen til nu. Sebastian. Okholm, må vi låne dig hurtigt herovre? Så vi sidder her med nogle gala-nomineringer. Kan du gætte, hvilken kategori du er nomineret i? Jeg siger, du har fået mange stemmer. Åh, ja. Nej, det ved jeg ikke. Flotteste fyr. Hvad synes du selv, du fortjener at være nomineret? Ja. Ej, det er svært. Der er mange flotte fyre. Ja, okay. Farvel. Og er du single? Det er. Det er du. Ja. Så hvis pigerne derude er interesseret, hvordan skruer de så dig? Der skal faktisk ikke så meget til. Færdig. Der bliver så ikke penge herover. Nej, det passer ikke. Det passer ikke. Nej, færdig ikke. Og hvis du lige skal vurdere dig selv fra 1 til 10, hvad vil du så sige, du er? 12. En 12'er? Sådan, damer, I hørte det. Vi sidder med en 12'er. Yes. Vi har hentet Sebastian tilbage, og vi har lige fundet 4 søde piger fra 1. G. Og er I single? Nej. Nej? Det er jo du. Ja. Ja. Så kan denne flotte fyr skrue jer sådan? Hvis I nu mødte ham på byen, vil han så have en chance? Men jeg kan sige, at han er nomineret til den pæneste dreng på vores årgang. Til gala. Så det vil jo være noget af, det vil være et win, I får med dig, hvis I lige... Og så hvis I bare lige alle sammen skulle rate ham fra 1 til 10. Fra 1 til 10? Ja. Vil du starte? At Aurora starte? Ja, du starter. Okay. Og I skal være helt oppe. 6 måske. 6? Ja. Ja, 6 stykker. Ja.
Ja, jeg vil gerne give dig en 7. Det skal nok være sød. Det samme. Virkelig godt. Tak, Pia. Philip, vi er her igen til en gala-nominering. Hvad tror du, du er nomineret til? Det må jeg indrømme, det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Det er lidt... det er tvivl om. Flotteste fyr? Nå, for satan. Ja. Er du single? Nej, det er desværre ikke. Desværre ikke? Nej, men jeg har en kæreste. Nå, det er fandme i orden. Svære damer. Der er målmanden på der, hvis man skal forsøge. Og hvis synes du selv, du fortjener at være nomineret i kategorien? Jeg er da meget bedre over at være nomineret. Det kan jeg godt forstå. Der er mange flotte fyre her. Ja, det er der. Der er et bredt udvalg. Især Sebastian Ockholm, han gør det også godt. Ja, Sebastian Ockholm, jamen han gør det også godt. Og hvis du lige her til sidst skal vurdere dig selv fra 1 til 10, hvad vil du så sige, du er? Jeg vurderer en solid 10 ud af 10. 10 ud af 10? Ja. Det er i orden, men desværre damer, han er optaget. Vi har fundet Philip nu, og det skal lige sige, at han er nomineret til en af årgangens pæneste drenge. Så vi vil bare, og det er to piger fra 2. G, som vi har her, så vi vil bare lige bede jer om at rate ham fra 1 til 10. Ja, ja, okay. Til min bror på stedet. Ja, bare sådan det tæller lidt noget. Nej, det gør det da. Okay, det tæller bare, ikke med. Så bare opad. Det er ligegyldigt hernede. Så en... Men du ikke på støvlen? Nej, jeg kan ikke. En 7'er? Ja. Ja, jeg vil sige, du er ikke en 4-5'er. Det er nogle meget hårde, faste angiver, vi har. De er meget kritiske over for vores 3. G-drenge. Jeg har fundet Silje, og har du nogen idéer om, hvilken kategori du er nomineret i? Nej. Du er nomineret til årgangens pæneste pige. Og hvorfor tror du, folk de har stemt på dig? Det tror jeg, at der er mange piger i klassen. Det tror jeg faktisk, at de synes, det var lidt sjovt. Har du en kæreste, eller? Ja. Du har en kæreste, der er ikke ledige pladser på markedet, der er ringe desværre. Og hvorfor fortjener du at vinde? Det synes jeg, det er det, jeg gør. Jeg synes, der er mange andre, der fortjener det. Og det slutter vi ikke på. Vi har nu fundet Laura, og du er også nomineret til gala, og du er med i gala-udvalget. Så du ved jo godt, at du er nomineret til årgangspæneste pige. Og hvordan har du det med det? Det er jeg mega glad for. Jeg kan godt forstå, at det er også meget, meget fint, at jeg være nomineret til. Yeah. Hvis der nu er nogle drenge derude, der sådan tænker, at de kunne være ting, der er på dig med hjem, eller score dig, hvordan gør de så det? Det gør de ikke. Nå, hvorfor gør de ikke det? Jeg har Markus. Det er rigtigt. Og jeg ved ikke, kunne du måske tænke dig sådan lige at rate dig selv for 1-2? Nej. Vi har igen fundet Celine. Hun er en meget populær pige her på 3. årgang. Du er nomineret igen til gala. Har du nogen idéer med en kalibri af den her gang? Nej, jeg troede, jeg var done. Nej, jeg kan sige, at de er meget vilde med dit udseende. Og den her gang er den nomineret til årgangs pæneste pige. Det er en meget, meget fin kalibri at blive nomineret i. Hvorfor tror du, folk har sendt på dig? Jamen, det er et godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes faktisk, at jeg har en ret flot overgang af 4, faktisk, så ja. Og hvis du lige sådan skal rate dig selv fra 1 til 10, hvad? Ej, det kan jeg ikke. Det kan du godt. Ej, det gør jeg ikke. Men synes du, du fortjener at vinde? Nej, der håber jeg, der er en flot pige, der. Det er i orden. Vi har lige hentet Christian, og han står her på vegne af hans kæreste Celine. Vi har bare lige et par spørgsmål til dig. Hun er jo både nomineret til pæneste pige og årgangens røv. Ja. Hvordan har du det med det? Det synes jeg, det er fedt. Det må jeg være. Det er jeg glad for på hendes vegne. Ja, men det kunne jo godt være en masse drenge, der har stemt på hende. Hvordan har du det med det? Det er da okay, tænker jeg. Så kan I lige få lov at kigge, og så kan jeg få lov at gøre det andet. Det var et godt svar. Det slutter vi på. Yes, vi har jo taget Celine med på tur nu, fordi at kæresten Christian har jo givet lov til, at drenge, de må gerne kigge lidt, så du skal selvfølgelig rate sig den første angiver. Og vi har fundet 3 søde førstegiver her, som lige skal rate Celine. Så drenge, hvad rater I Celine til?
Så skal du lige kigge. Det er hende. Det skulle ikke mig. Nej, okay. Det er fra 1 til 10. Ja, 1 til 10. 1 til 10, Frederik. Hvad siger du? Jeg vil ikke, altså. Selvfølgelig kan du det. Springer hun skalaen. Ah, okay. Nej, nej. Okay. 7,5. 7,5. Tak. Hvad siger du? Ja, jeg er enig. Enig? Så går vi over, så siger jeg en 8,5. Det er fandme i år. Tak, man. Super, man. Sidste gang, der troede du, at du blev nomineret til Man-Eater. Men vi sidder her fandme den her gang. Rugi, du er nomineret til overgangs Man-Eater. Hvordan har du det med det? Ja, det synes jeg er sjovt nok. Altså. Ja, hvorfor udskiller du dig fra andre? Er det sådan, laver du lidt ekstra fyre i byen end alle de andre piger her på overgangen? Det vil jeg faktisk ikke mene. Jeg tror måske, at det er noget med min nytårsaften at gøre. Det er nytårsaften? Det vil jeg gætte på. Hvad skete der nytårsaften? Det kan jeg ikke huske så meget af. Lad os sige det sådan. Nogen, der vil tilføje et eller andet. Er det nu, vi skal? Er der nogen, der vil tilføje noget? Nej, det gør vi ikke. Nej, vi står. Nu har vi hentet Liv, og du er nomineret til Gala. Hvilken kategori tror du nomineret i? Ingen idé. Overhovedet ikke. Du er nomineret til overgangs Man-Eater. Hvordan har du det med det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, om det er positivt, eller hvad det er. Det er jo egentlig ret positivt. Det betyder jo sådan, at du skruer mange drenge. Har du sådan et bestemt skruetrik, du bruger for tiden? At skrue drenge? Nej. Nej, det skruer jeg ikke lige. Hvorfor betaler du at vinde? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det synes jeg ikke, jeg gør. Nej, jeg føler ikke, at du har ikke sådan en salgstale på, hvorfor du skulle vinde. Nej. Det er faktisk, du ved ikke. Vi har fundet Andrea igen til Man-Eater den her gang. Og ja. Hvorfor tror du, du blev nomineret i dag? Skruer du meget i byen? Ja, måske. Det er nogen nok sige. Og hvis du sådan skal ud og skrue en fyr, hvad gør du så? Har du sådan en skruerpligt, du altid siger, eller hvad gør du? Nej, jeg tror bare, det er charme. Charme? Ja, store jader. Ja, god kombi. Ja. Nå, så kører vi. Vi har fundet Mikkel fra 3.B, og du er nomineret til årgangens player. Og hvordan har du det med det? Det kom lidt som en overraskelse, synes jeg. Jeg synes ikke, jeg har fortjent det, men det må vi jo tage med. Fortjent og fortjent. Jeg har hørt, du er sådan lidt glad for pigerne inde i M-klassen især. Nej, det er dem, der er glad for mig. Og jeg kan ikke rigtig glad for dem. De er også meget glad for. Hvorfor er det det? Hvad er det, du gør, som er særligt? Jeg fortæller bare, at de er meget flotte. Søde. Hvad er det mere? Ikke så meget mere. Der er ikke nogen falske forhåbninger herfra. Ingen falske forhåbninger? Der går altid med åbne kort. Åbne kort? Hvad mener du med det? Jamen altså. Der er ikke noget her. Der falske er mit på det rene altid. Du har ikke givet sådan lattergale med falske forhåbninger eller noget? Nej. Vi kan også selv spørge hende, så vil hun nok sige nej, tænker jeg. Det tror jeg ikke. Og sådan, jeg har også hørt noget med, at du er sådan lidt, så spiller du på flere heste på én gang, og så har du sådan lige døren lidt åben, og så sådan til den næste, og så lukker du aldrig helt den dør. Så det er sådan, du går meget ind for genbro, eller hvordan? Nej. Der er nogle søde piger, der er i gang med lægge munder mere til, og det er jeg meget taknemmelig for. Ja, tak. Vi har fundet Lukas Busk, måske årgangens største player. Who knows? Hvorfor tror du, du er nomineret til den her kategori? Har du gjort dig fortjent til det? Jeg ved ikke, om jeg har gjort mig fortjent til det, men jeg er ikke overrasket over, at jeg er nomineret. Hvorfor er du ikke overrasket? Har du været sammen med mange? Jeg ved ikke, om jeg har været sammen med mange. Det vil nogen måske mene. Det synes jeg ikke, jeg har. Hvad er din body count? Min body count? Det vil jeg sgu ikke udsætte mig om. Okay. Fair nok. Hvorfor skal du vinde frem for de andre, der er nomineret i kategorien? Jamen, jeg synes faktisk, at der er en del andre, der har overtaget.
med, hvordan jeg tidligere har været. Jeg har ændret mig meget her på det seneste. Nå, ja, hvordan har du ændret dig? Jamen, jeg er faktisk slet ikke så meget sådan, til alle mulige piger. Jeg faldt lidt mere til ro. Nogle af mine kammerater, de er begyndt at steppe op. Hvem er det? Jeg troede faktisk, det var dem. Jamen, jeg tror faktisk, at de er nomineret. Det kan være, at jeg skulle have fat i dem. Det må jeg jo vente og se. Jeg kan få fat i dem. Jamen, vi står nu med Andreas igen, og ja, du er jo nomineret til Årgangens Player. Ja, hvad har du gjort for at blive nomineret i april? Det ved jeg ikke. Jeg forstår det faktisk ikke helt. Du forstår det ikke helt? Nej, det gør jeg ikke. Nej, det er ikke sådan, at du er sammen med mange, eller der er rigtig mange damer, eller sådan noget. Altså, der er jo en sikker vælge, men jeg forstår ikke, hvorfor jeg er nomineret. Det forstår du ikke? Jeg er bare glad for piger. Du er glad for piger? Og hvis du sådan cirka har et tal på, hvor mange du har været sammen med, hvad er det så? Det er ikke særlig mange. Mm-hmm. Og kan du lige bare sådan fyre et scoretrick ud, som du laver i byen, hvis du skal få en pige? Jeg har tit alene hjem. Jeg har tit alene hjem? Den bruger jeg tit. Okay, den er faktisk god. Ja, den er god. Nu har vi så samlet de tre player, og hvad er det, I kalder jer selv? Det er Sjæl Thomsen. Vi er jo nøbet rød. Hvor kommer det navn af? Eller tag lige navn, og tag lige skærmen, eller? Jeg ved, I har sådan en lille gruppenavn. Hvad er det, I kalder jer selv? Vi kalder os selv for Nøbetrøen. Hvor er det navn opstået henne? Hvad kommer det af? Det kommer af en lille sommerhustur. Og noget med, at I blev døbt eller sådan noget? Vi blev døbt til Chip og Chop-sang. Du er sagt sådan snart. Hvorfor? Jeg hedder Chip og Chop og ned og sige hej til nogen. Men hvis I sådan lige bare hver især skal beskrive den andens player-stil, hvad vil I sådan sige? Hvis jeg skal bedømme nu, hvis jeg... Ja, gør det. Han er bare sådan voldsom. Han er en grusom. Han er jo ufuldig kong. Han er jo ærs. Det var Kakkekaj. Kakkekaj! Kakkekaj ude og husker med barnen, ikke? Og hvad så med Mikkel? Hvad vil I sige til Mikkel? Det er nødeklinger. Han kan lige... Han er sådan lidt lusket. Han er lidt lusket. Og Andreas? Så er der Sherlock. Undercover. Rigsrask. Hemmeligste fang på i Aarhus. Han får man ikke meget videre. Det skal man selv finde ud af. Gå stille ved døren. Og hvem af jer har været sammen med flest? Det ved vi jo ikke. Thomas, han er kommet op. Hvad ved jeg, hvem der er? Han er virkelig godt, det er godt. Godt år, Rikke. Det er et godt år. Et godt år, hvad betyder det? Sindssygt. Der var nogle piger forbi. Er det ikke det? Jeg ved da, du går også forbi i Valitet. Det er en af værelserne. Hej. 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 Har I ikke sådan noget motto? Undyrligt, så bliver det dyrt. Ja, jeg er en forbøj, men de siger, det er negativt. Mor, jeg skal tisse. Vi har fundet Simon, og du er nomineret til gala i Bummert. Kan du fortælle, hvilken Bummert det er, du har lavet? Jamen, det ved jeg jo ikke, hvad for det er. Det var selvfølgelig godt. Nå. Ja, altså, der var en lille uheld, mindre uheld i Val Thorens, i en køjeseng. Hvad skete der der? Ja, jeg tror, jeg skulle tage pisse i sengen. Ja, hvad skete du? På nogen, eller? Ja, jeg lå i overkøjen, så der lå jeg på to under. Der blev helt ude. Ja, men nu står vi med endnu en nomineret, og det er jo Julie Rosenfeldt fra 3R. også kendt som Dodo. Det er i hvert fald det navn, flest kender for hende. Og hvad tror du er nomineret i? Altså, jeg tænker, at det er godt gået, det nok var årets bummer. Ja, altså årets bummer, det er måske lidt siden du er nomineret i omkring 5 forskellige bummer. Er noget, du har en kommentar til? Altså, der har måske været lidt en historik over årene. Men, kan du nævne nogle af de bummer, du tror, du er nomineret i? Et godt bud, det er nok idrætsdagen, og så... Hvad skete der der? Ja, altså, det er noget, jeg har fået fortalt, der er sket. Jeg er blevet sendt hjem. Katja. Hun blev sendt hjem af vores lærer, fordi hun blev stiv. Og så tænker jeg...
der er nok også noget med dengang mine forældre meldte mig til politiet efter en bitur. Og hvorfor gjorde de det? De kunne bare ikke finde mig. Jeg tror, der er blevet lidt fejl. Jeg fik ikke lige fortalt, hvor det var, jeg var henne. Så efter en efterlysning og en hjemsendelse, så har vi altså en god repræsentant her. Nu står jeg her med Jose og Asger, og I to I har været kærester engang. Og I er nomineret til årets bummer. Måske er det årets største bummer, I har fået lavet sammen. Hvad er det, der går ud på, siden folk har stemt på jer? Jose, jeg kan se, at du er blevet overvejen, at du skal fortælle. Det var da bare en dum ting. Dum ting? Ja. Det var dumt. Det var dumt. Noget forbudt? Ja. Må vi høre historien? Hvad skete der? Havde I begge en kæreste, der skete? Ja. Ja, du var også. Det er vildt godt. Wow, er vi enige om, det var den vildeste årgang?